Meditation om at overgive dig til nuet og til en flow-tilstand. Så start med at finde et roligt sted, hvor du kan sidde komfortabelt, uden at blive forstyrret. Tag et par dybe indåndinger, og lad bare dit sind falde til ro. Start med at grounde, så luk dine øjne, hvis du er okay. Fokuser på din vejrtrækning. Og træk vejret dybt ind gennem næsen og pust langsomt ud gennem munden. Og læg mærke til, hvordan din krop synker ned og bliver tungere og mere afslappet. Ha' nu opmærksomhed på nuet. Ret nu din opmærksomhed mod de lyde og fornemmelser, der omgiver dig. Bemærk lydene i rummet. Måske følelsen af dit tøj mod din hud. Og hvordan luften den bevæger sig ind og ud af dine lunger. Så tillad dig selv at være fuldt til stede i dette øjeblik. Også med dine sansninger. Overgiv dig til øjeblikket. Forestil dig nu, at sindet er som det store hav, og dybt nede i havet, under havoverfladen, er det roligt og helt klart. Og uanset hvordan havet opfører sig på overfladen, om det er blikstille eller oprørt, eller der raser en mægtig storm, så er havet roligt og fredfyldt dybt nede under overfladen. Og nede for dybet kan du kigge op mod overfladen og bare lægge mærke til den aktivitet, der måtte være. Og på samme måde kan du fordybe, at dit sind kigger op mod bølgerne, dine hjernebølger, og som er sindets overflade. Al den aktivitet, der er i dit sind, det er både dine følelser, tanker og fornemmelser og erindringer. Og nyd denne mulighed for blot at iagttage dit sind helt neutralt. Forestil dig nu, at du søger op mod en rolig flodoverflade, hvor vandet er klart og fredfyldt. Og mærk, hvordan vandet det omfavner dig og bærer dig lidt. Tillad dig selv at slippe på kontrol og blot flyde med strømmen. Du er tryg her i vandet, som støtter og beskytter dig. Visualiser flow. Forestil dig, at du er engageret i en aktivitet, der fylder dig med glæde og tilfredsstillelse. Det kan være noget kreativt, som at male, spille musik, lytte til musik, eller noget andet kreativt, du elsker. Og se for dig, hvordan du bliver opslugt af denne her aktivitet, hvor tid og bekymringer forsvinder. Gentag nu stille for dig selv. Jeg er tryg i nuet. Jeg har tillid til processen. Jeg kan give slip på kontrol og lade mig flyde. Flow-tilstanden, den bringer mig fred og glæde. Tag nu et par dybe indåndinger igen, og mærk, hvordan din krop den føles afslappet og rolig. Og lige have et fokus igen på åndedrættet, som er det bedste måde til at have en fornemmelse af dig i nuet. Og når du er klar, så åbner du øjnene. Og den her meditation kan du altid vende tilbage til. Gerne flere gange dagligt. Vi ses.